Hej med jer. Jeg er nede i Billund Lufthavn og lige kom forbi sådan en maskine her. Det er jo parkeringsmaskinen. Bestiller du din ferie mere end 60 dage før afrejse, så giver jeg gratis parkering. Så er du fri for at slås med den her maskine, når du kommer hjem fra din ferie. Rigtig god ferie.